Jo, alle sammen, der har man her i dag, så vil jeg lave en hurtig videoblog, fordi at der er sket rigtig mange ting i mit liv. Men hvis vi vil have en længere forklaring på de her ting her, så kig over på Sønden eller Svæler kanal. Men hurtig, basic ting, det er, at jeg er flyttet. Jeg har fået et job indtil den 25. juni. Jeg har verdens mest lortede net, som er 15 megabit upload og download, og det er mobilnetværk, så det er sådan virkelig dårligt og ustabilt, så jeg kan ikke komme til at livestream noget. Jeg kan godt op til at spille, men det kommer bare til at tage 100 år om at uploade det, og det gider jeg ikke bruge tid på. Så der er mange problemer lige nu. Og derudover så er det, at lige nu er mit liv også meget usikkert i forhold til, om jeg kommer til at flytte igen og sådan noget der. Så det bliver svært for mig at holde kommentatorboy kanalen kørende. Jeg kommer til stadig at lave videoer på Sønden og Svæler kanal, fordi at det er sådan nogle mere nemme videoer at uploade. Så planen for den her kanal, det er, at jeg skal lave nogle loot anime, loot crate videoer, hvor jeg viser nogle ting frem. Og derudover så er det, at jeg regner med at vise nogle mere anime relaterede videoer. Der kommer også gameplay på et eller andet tidspunkt, I don't know. Men ellers så er jeg for glad for, at I har set min video op til nu. Jeg stopper ikke på den her kanal, så jeg stopper ikke på YouTube. Jeg kommer bare ikke til at lave så mange videoer, som jeg havde håbet på, at jeg ville gøre. Så jeg kan beklage at skuffe jer alle sammen, men igen, jeg håber, at I kan bære over med det, og jeg er glad for, at jeg har følt mig op til nu, og jeg håber, at I vil følge mig nu i fremtiden. Så yes, der kommer nogle videoer omkring lootanime med på et eller andet tidspunkt i løbet af den her uge eller næste uge eller et eller andet. I don't know, men forhåbentlig vil I kunne stadig være interesseret i at se dem. Så yes, det var bare det. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I har set med, og jeg håber, at vi ser mine andre videoer i fremtiden, og på Studenter Spiller kanal, og så ses vi til næste gang. Peace!